Og vi siger det i kor. Den danske presse er ræverød. Og det laver vi op på i dag. Valget er skudt i gang, og når der er valg, får vi journalister altid at vide, at vi er ræverøde. Og jeg er fuldstændig enig. Derfor har jeg sat mig for at lære journalisterne, hvordan de bliver en ordentlig, borgerlig journalist. Puh, herfra der lugter venstreorienteret herinde. I stinker af sved og misundelse. Det er bare første lektion. Borgerlige, de går i bad, og det gør de hver eneste dag. Jeg tænker lige, vi starter med en lille runde, hvor I er uddannet henne. Journalisterskolen i Aarhus. Ruk. Ruk. Ud. Seriøst? Ja, seriøst. Gå ud. Okay. Hvem holder I med her? Vi holder vel ikke med nogen. I holder ikke med nogen? Så prøv at række hånden op, hvis I nogensinde har skrevet en kritisk artikel om Mette Frederiksen. Hold nu op. Jeg gider ikke, at I lyver herinde. Ikke på arbejde lige nu. Prøv lige at fortælle alle sammen her, hvad du har gjort. Jamen, jeg skrev en kritisk artikel om Alex Vanopslaghs boligfinte. Tror du, han synes, det er fedt? Du underminerer hans troværdighed. Gør han ikke selv det? Er det måske ham, der har skrevet artiklen? Nej, vel? Sig undskyld til ham. Nu. Undskyld, Alex. Det er godt. Troværdige kilder. Hvem har vi ellers? Cephas. Ja, rigtig godt. Jim Løvild. Endnu bedre. En forsker? En forsker? Nej, du kan aldrig stole på en offentlig ansat. Men er du ikke selv offentlig ansat? Er du ikke selv offentlig ansat? Alright, vi laver en øvelse. Forestil jer, at der har været et masseskyderi. Gerningsmanden, han er hvid. Hvad kalder vi ham? Ja? Terrorist. Hør du ikke efter? Gerningsmanden er hvid. En lone wolf? Ja. Altså, hvor svært kan det være? Altså, er det bare mig eller vores vigtigste opgave netop ikke at forholde os politisk neutrale? Politisk neutrale? Er det en joke? Det findes sgu da ikke. Vi laver ikke andet end at hænge ud med venstreorienterede politikere. Der er en grund til, at folk kan lære DDR. Det var sikkert også Enhedslisten. Fy for satan, siger jeg bare. I den dårligste klasse, jeg nogensinde har haft. Jeg kan ikke... Ellen? Altså, jeg ved ikke, om du har tid nu, men det er vores mad, der er hjemme i kollektivet. Tænk på, om vil du ikke med hjem nu? Gå ud. Jeg har sagt, du skal ikke komme på mit arbejde. Var det ikke fucking mærkeligt? Altså, hvem var det, tænker jeg bare? Fuck en freak. Så kan vi ikke bare lave den her tofu-kage? Vi kan også lave noget andet. Kikærter. Kikærter, det er ulækkert, men kan du lige... Det er tofu også. Kan du lige komme lidt tættere på mig? Der kommer til at være nogle videoer her, hvor folk kan trykke like og subscribe og sådan noget på vores video, hvis de synes, den er god. Hvis de kan lide tofu. Eller kikærter.